Hej og velkommen. Jeg vil fortælle en lille historie for jer derude i dag. Det var sådan, at for ikke særlig lang tid siden, der var jeg ude og gå en tur. Jeg går tur hver dag med min lille hund. Men det var sådan, den her gang, der skete noget ganske særligt, skal jeg fortælle jer alle sammen. Det var nemlig sådan, at da jeg kom gående her med min hund, så op på himlen ser jeg noget. Det starter med sådan en lille sort plet på himlen. Og jeg tænker, hvad er det? Er det en fugl eller et fly, der kommer der? Men den blev større og større. Og til sidst kunne jeg se, hvad det var. Det var en drage. En rigtig drage. I tror sikkert, jeg lyver altså. Men jeg kan sige det. Jeg har sådan en stor ar, eller jeg havde. Det forsvandt ganske enkelt, efter den havde haft fat i mig, og den lille fe på elefanten med myggevingerne og myggenæsen kom og fjernede såret. Men det er en historie til en helt anden snak. For i dag vil jeg nemlig fortælle jer om den gang, at jeg blev fløjet med en drage, slæbte mig til... hvad var det nu, de kaldte det? Lad os kalde det Drømmenes Land, eller sådan noget. Fordi de sagde det på en mærkelig måde, men sådan groft oversat, Drømmenes Land. Lad os bare kalde det det. Det var sådan, den her drage kommer ned, og hvis der er nogen af jer, der har prøvet at spille som Skyrim, eller sådan noget lignende, med sådan store drager, der kommer ned, og den kom virkelig ned mod og sådan, og den har så meget fart på, den her drage, så den skrætter jorden op, og der sprøjter sten og alt muligt videre. Og jeg flyver tilbage og taber snoren til min hund, så min hund den løber hjem. Heldigvis, fordi at jeg blev nærmest kidnappet efter det her nemlig. For dragen kigger så på mig med en store øjne. Og jeg er rimelig bange, for jeg er lige faldet og slået mig og sådan helt, men dragen rejser sig op. Kigger på mig. Fat i mig. Flyver op i luften og tager fat i mig med sine ben og flyver afsted. Og den flyver længe, og den borer kløringen. Jeg får store huller, mit tøj går i stykker, og begynder at bløde, og jeg besvimer, mens vi flyver, fordi jeg simpelthen mistede så meget blod på grund af det her. Og da jeg vågner op igen, så er jeg kommet hen til det, de kalder Drømmenes Land. Du tror ikke på mig? Jeg fortæller resten af historien en anden gang, men se frem til det, ikke?